er i gang med de sidste forberedelser, inden vi i næste uge tager en tur til Trollhättan i Sverige, hvor vi skal deltage i Biogas 2020-konference. Konferencen har fokus på biogas og biogas i hele værdikæden. Det vil sige, at der fra 3 scener vil være forskellige inspirerende oplæg om alt fra produktion og opgradering af biogas til nye markeder inden for biogas og nye forretningsmodeller. Og samtidig så har den også fokus på transportsektoren og anvendelsen af biogas i transport. Derudover så er der også en politisk vinkel i konferencen, hvor politikere fra Danmark, Norge og Sverige mødes i en fælles paneldebat og drøfter biogassens fremtidsmuligheder på tværs i Skandinavien. Fra Danmark der vil byrådspolitiker Arne Bisgaard fra Skive Kommune deltage, og Poul Erik Christensen, regionsrådspolitiker fra Region Midtjylland. Derudover så vil Søren Hermansen fra Samsø Energiakademi også deltage. På konferencens sidste dag, der vil vi tage på studietur ud og se på forskellige energi- og biogastiltag i Sverige. Så følg endelig med, vi vil løbende lave opdateringer.